pointen er, at vi ikke ser transformation som noget statisk eller som noget enten eller. Vi ser transformation og den eksisterende bygningsmasse som noget dynamisk med forskellige værdier, forskellige ressourcer, forskellige begrænsninger og forskellige potentialer. Den overordnede ambition med Universitetsbyen var at åbne byen op mod området, fordi det gamle kommunehospital var meget lukket med nogle små teknikveje og ikke ret mange indkørsler. Dem har vi fået fjernet nu og har fået den røde by til at spille mere sammen med den gule universitetspark på den anden side. Når man har et transformationsprojekt, og det er enten stort eller småt, så er det helt afgørende, at man faktisk først forstår, hvad bygningen eller stedet kan. Og hos ART, der prøver vi bevidst at vente med idégenereringen. Vi prøver at vende logikken om og spørge, hvad kan den her specifikke bygning, eller hvad kan der specifikke kulturmiljø, og hvordan får vi udviklet det mest meningsfuldt og ressourcebevidst, og dermed bruge bygningsmassen både som løftestang for bevaring, men også som generator for udvikling af løsninger. Vi starter altid med det, vi kalder for fase 0, og det er den indledende og tværfaglige analyse, hvor vi går til bygningsmassen som værdifuld ressource. Og det handler om de materielle værdier, altså materialer, konstruktioner, byggeteknisk tilstand, miljøforhold, og også om de immaterielle værdier, som dækker over historie, kulturarv, forankring og identitet. Fase 0 og helhedsplanen, der kom bagefter, og de 4 dogmer, det har været et holdepunkt og en guide til beslutninger i hele området. Hver gang vi har været i en situation, hvor vi har skulle træffe nogle vigtige valg, så har et genbesøg på helhedsplanen og de 4 dogmer været en hjælp til beslutninger. Det har været vigtigt for os, at vi har fået åbnet vores område, og vi har fået gjort det lettere at flytte sig. Vi har fået lavet byen bilfri, og vi har fået etableret 3 passager til parken, så det bliver nemt for de studerende at gå fra undervisning på den ene side af Nørrebrogade til den anden side. Når vi taler om transformation, så skal vi ikke prøve at presse et givet program ind i en eksisterende bygning eller sted. Vi skal prøve at se, hvad kan det ud fra dens værdier, og så på en meningsfuld måde prøve at bygge en bro mellem det og den ønskede fremtidige funktion. Det er virkelig fantastisk, når man har arbejdet på det her siden 2018, og se, hvor godt det er blevet taget imod, og hvor mange mennesker, der bevæger sig rundt i området, og hvor godt området bliver brugt. Når vi lader stedets præmisser forme løsningerne, så kan vi også skabe steder, som holder over lang tid. Altså både for byen, for bygningerne, men selvfølgelig også for de brugere, der skal bruge dem.